Og jeg hører bare... Jeg kan bare høre nogle skrig i baggrunden. Ja, hvor der er skruet lige lidt ned for lyden. Jeg troede, at det var kommet ind i spillet. What? Altså, det er mega sløret. Altså... Silas, det er meget godt lavet, prøv at se. Og jeg har fået et papir. Åh, det er godt lavet. Ja, hvor du er? Jeg har fået et papir. Et gyserspil? Ja. Siger du ikke engang sådan noget til mig? Det er for, der er skrig. Det dækker også meget bedre mening, der er skrig nu. Hvor er du? Ej, i en skov. Ej, det skal du ikke sige. Du skal ikke lave sådan nogle lyde, Silas. Jeg har fundet en person. Nej. Jeg troede lidt, det var et toilet. Jeg troede lidt, det var et toilet, der var blevet smadret af en sten. Jeg kan høre nogen, der skriger. Kunne jeg også. Og lige nu er jeg faktisk rimelig tryg. Jeg er ikke særlig tryg. Sammen med nogen, eller? Nej, jeg er helt alene. En har et kamera. Jeg kan holde den ud! Jeg ved da, jeg bliver ved toppen, på grund af helt lige at gå ned. Men nu er jeg helt alene oppe i toppen. Og hvad der sker? Det er dag. Det er ikke fordi, det er blevet meget bedre. Tak. Jeg har 100 point for overleve. Silas. Det var ubehageligt. Jeg har fundet tårnet. Jeg er ved hytten nu. Nej. Hvad skal jeg vælge, Malte? Mener du med, hvad du skal vælge? Jeg kan købe. Er du henne? Jeg er her. Nej. Ja. Nu er jeg over ved tårnet. Malte her. Hej. Bedste en del af mit liv. Hvordan det? Jeg faldt ned fra toppen af, og så kunne du ikke høre et kæmpe skrig. Kunne du ikke høre et skrig, Malte? Jo. Så jeg tror, det er ham, der prøver at dræbe os. Vi skal købe Limited. Den der, så vi kan reparere ting. 777 obokser, nøjes. Silas, jeg har købt noget, der gør, så jeg kan reparere ting. Prøv at se. Jeg har købt noget healing. Malte, ved du, hvad vigtigt er? Vi grænder op i toppen, ikke også? Ja, vi skal nok skynde os hen til tårnet, fordi det ligner, det vil snart blive nat. Malte, vi tager det bare stille og roligt. Skal vi tænde lyset? Hvis den der person kommer op, er vi færdige. Vil du hoppe ned? Hopper ned, dør du. Jeg tror lige, vi blev opdaget eller andet mærkeligt. Der er en, der er død. Bare sådan, bare der er en, der er død. Er du død, hva'? Er du død? Sørg for, du dør, hva'? Jeg har en taske. Jeg har også en taske. Har du den her taske, hva'? Nej, men har du den her taske, hva'? Nej, har du, men... Nej, fordi det er kun Furos, der har sådan en taske. Ej, man kan skubbe hinanden. Hvad koster din taske? Den koster 100. Min er Gucci. Min er Gucci? Ja, altså den koster, jeg tror den koster 25.000. Og så kommer du bare med sådan en billig Netto-pose. Netto? Så en Netto-pose koster 100 kroner? Ja. Og du siger, det er billigt for en pose? Ja, altså min bror til min Gucci-taske for 25.000. Nu skal du simpelthen ikke disse min taske. Du ved, hvor den kommer fra? Fra Netto. Ja, fra Netto. Og du ved noget meget specielt ved den? Den har kostet 100 kroner. Skiver du rundt? Hvad er din koste, var? Hva? Det er en Gucci. Den er 25.000 kroner, hva? For Rema. Ja, 25 kroner, hva? For Gucci. For Gucci. Og Silas? Jeg er blad med det. Foran med det, jeg tror ikke skadet. To sekunder, jeg henter... Jeg henter lige en is, skulle jeg tage at sige. Okay, ja. Det er selvfølgelig. Snakker du til mig, eller snakker du til dig selv? Malte. Hallo? Ja, Malte. Et perfekt tidspunkt, at vi spiller kyssespil. Lige nu er jeg helt alene hjemme. Jeg skal have en is. To sek. Nej, du må ikke efterlade mig. Jeg er tilbage. Malte. Det er en æderkop, der kravler på min væg. Bare mig. Du kravler på min væg. God, at jeg ikke er alene hjemme mere. Fordi jeg er her. Det måske kan du fikse tårnet med din Netto-pose. Malte, tryk E. Hvad han har trykket på? Bare tryk på Q. Trykket E der. Jeg tror, der skræmmer monsteret væk. Ja, jeg tror, det tiltrækker monsteret, Malte. Venter vi bare her, indtil det bliver dag? Ja. Yeah. Nej. Jo. Ui. Du kan godt nok skrive højt, mand. Du lyder ikke som din stemme, Silas. Den er lidt dybere end normalt, jeg ved det godt, Malte. Er det også noget, du øver dig på? Jeg øver jeg mig på. At skrive dybt. Men du ikke ja, nej, men det er bare noget, jeg blev født med. Altså, jeg blev tabt som lille, så de fandt ud af det sådan. Jeg blev tabt som lille dag omkring 2 dage gammel. Hvad er der sket med ham? Jeg tror, han også blev tabt som lille. Du er opnede, men jeg vil godt høre dit skrig. Jeg vil høre dit skrig, Malte. Du ved, jeg blev også tabt som lille. Hvad var det der? Det lyder seriøst som en dinosaur heroppe før. Prøv at gøre mig. Skal vi... Nej.
Hold så op, Malte. Det er dag. Ja, vi overlevede, Malte. Så sparer man lige ingen skade. Hvor er det nemt, Malte. Malte, vi har 1 minut. Så lad os bare forandre så kort. Prøv at komme. Det er jo bare for at få lidt spænding, men gider ikke. En jumpscare, vel? Nej, Malte, hvor er du? Ja, du lige brugt 55 kroner på ingenting. Hvad mener du? Bare 40 sekunder. Så er Malte, besluttede Malte så åbenbart lige at gå op i tårnet. Jamen, hvad? Malte, er rigtigt, du skulle bare lige se, hvad der var deroppe. What? Hvem er det? Fanden, der flyver? Malte. Prøv at kigge der. Hvor er skelet, men jeg kun ser, man er lige der. Du har løje med jer, Malte, han er der stadig. Hallo? Liv var skrækket af det der. Har 0 sekunder. Dit liv har 0 sekunder. Du er nok ret, Malte. Der står alt lige venner, Malte. Der står ven. Og på Gustav. Det er fuld af løgn på grund af, at vi ikke venner, vel? For alt, du bare en lugte krigs. Vi venner, mand. Nej. Ja. Jeg gider ikke være venner med dig. Hjælp! Yeah. Der var en person. Det var en rigtig person, altså en spiller. Det er jo bare en falsk person, som en Malte. Skal du ikke snakke med ham? Det kan være, han vil have en kommentar. Nej, ses! Gæt snydt, Malte. Du troede lige, var din taber. Nej, hvem er taberen her? Nej, Malte. Uff, ellers skulle jeg sige fababobo. Nej, nu gør du. Åh, jo. Nå, Silas, hvor kigger du ned? Silas, kom her ned. Hvorfor? På opdagelse, mand. Opdagelse! Hvor skal vi... Ikke den mig i hvert fald. Du. Det er ikke lige at være herinde, Malte. Løg. Bare, jeg kan høre nogen, Malte. Løg. Væk. Du. Jeg skrærer, hvis vi får et jumpscare. Men bare høre nogen blive dræbt, jo. Jamen, nej, det er dig ikke nogen, der bliver dræbt, ellers man kunne se det. Du vil sige. Nej, skal vi ikke, Malte. Det har lige besluttet mig. Jeg tror, der er en person. Løb. Jeg skal nok... Jeg er en mand. Malte, jeg vil ikke køde. Hvad er det der går der? Det er et menneske. Det kan jeg ikke lide. Hvad er det, Malte? Løb. Jeg så dens øjne. Og jeg hørte bare den der løb. Du. Jeg fortsætter bare. Er han der? Gå nu væk med dig, det psykopatiske svin, mand. Jeg ved ikke engang, hvad det var, Silas. Jeg tror, jeg er væk. Der er du, Silas. Jeg har fundet en bus. Nej, vi har fundet et udlagt hus. Ikke, mand. Hvordan var vi så? Jeg kan tage den. Der er også et håndtag. Det. Vent. Wow, vi gemmer os herinde der, og det bliver nat. Malte, vi er de eneste, der er herinde. Jeg blev godt nok forskrækket. Malte, det er en lidt dårlig sted. Malte, nej Malte. Man kan ikke se tiden. Fordi der er ikke mere strøm. Vi skal fikse strøm. Du skulle aldrig have gjort det, Malte, vidt med livet. Vi ødelagde gale for os. Men der er et eller andet strøm noget her. Er det strømmen? Jeg fik så. Og vi skal finde tårnet hurtigt. Vi har kun 16 sekunder. Det er simpelthen, du må klare det selv. Går du ud? Sig det også. Malte, lige på toilettet, ikke også? Nej, det skal du godt nok ikke. Det skal jeg, Malte. Jeg skal se lige på toilettet. Nej. Jeg kommer lige til at bære med to om et øjeblik, ikke også? Okay. Malte, inden jeg lige går, så beskyt mig lige, ikke også? Ja, det ved jeg godt. Bare fra dig selv. Jeg dræbte mig selv. Det synes jeg godt. Jeg håber, I synes, denne video var så. Hvis I vil se mere, så like og subscribe. For hvis I ikke liker og subscriber, så ved I ikke, hvad der sker. lige meget. Bare rolig. Der sker ikke noget. Nej.